Jeg vil gå videre med det bag dit navn. Er sådan meget aktiv. Kører de andre beboere rundt i deres kørestol. Om de så ved det eller ej. Det er Eva. Jeg kan ikke tisse. I aften skal I høre historier fra 3 hjemmehjælpere, 2 torvehandlere, en sygeplejerske, en vejinspektør, en ergoterapeut, en vej- og parkinspektør og en værtshusholder. Glæder I jer ikke? Jo. Og så spørger jeg til, hvor stor er skaden? Jamen, han har mindst fældet 20 træer inde på mit område. Ja, det var jo godt. Sådan for at jeg kan forholde mig til det, kan du så komme med et erstatningskrav, og så må vi jo tage den derfra. Jo, det kunne han. 15.000 røg ud af ham pumpe. Og så tænkte jeg, 15.000, det kommer vi nok over ved Odense Kommune. Inden han så nåede at sige, det er altså per styk. Nå, men så en dag, da fru Hansen er gået ud i haven og gået i gang, så ser jeg, hun står sådan her ude i haven. Og tænker, nå ja, det går jo meget godt, og jeg er videre. Så efter et kvarters tid, så kigger jeg ud igen, hun står der stadigvæk. Er det dig, der vil have os til at fjerne det? Ja, det er det. Jeg har snakket med Falk, men de siger, at jeg skal ringe til Odense Kommune. Først var jeg ikke helt sikker på, at den var død. Men den har ikke rørt sig i lang tid. Så nu er den død. Vi gik så og snakkede om det så godt som vi nu kunne i en meget høj toneleje. I hvert fald. Men samtidig vi gik der, så konstaterede jeg jo i den modsatte ende, når det var en trekant, så var det egentlig også en trekant, det var vores, det stod op til. Og der havde han så placeret en masse ting. Og da jeg så påpegede det over for ham, hvad med det ligger der, det er ikke over på vores grund. Så begyndte jeg så at snakke med ham om det. Jeg så ligesom fortalte ham, at det her skov er der i magen til det andet. Det er jo egentlig kun en tjeneste, vi gjorde for jer ved at lave den udtømning. Ja, det var måske også rigtigt nok, det skulle gøre. Så i løbet af sådan et kvarter 20 minutter, der var de der 300.000 blevet forvandlet til, at han fik brændet af de der. Hun har jo flyttet sig lidt, og jeg kan se, der er en dialog i gang sådan om et eller andet. Så siger jeg, nu kunne jeg egentlig godt lige tænke mig at vide, hvad det her det går ud på. Så jeg går derud. Men fru Hansen, som jo så ikke rigtig kan fortælle mig, hvad det er, der foregår, får gjort mig klart, at jeg skal lige blive bagved. Jeg er nødt til lige at vente. Jeg tænkte, nå ja, og jeg må jo så stå og vente. Da jeg så har ventet lidt, så værsgo, så kan jeg så komme med, og jeg bliver pænt fuldt over. Og så lige pludselig, så kommer jeg jo i tanke om, at fru Hansen, hun er jo tidligere børnehavepædagog. Og det har været i 40 år. Hun er jo på tur med børnene, og der har været helt forberedt. Men hvis det ligger i din indkørsel, så skal du altså selv fjerne. Vi har altså ikke noget at gøre på folks private grund. Så bliver der en lille pause. Vil det sige, hvis jeg tager den, og lægger den ud på vejen, så kommer du og henter den.